hjørnet af boulevarden ved Vestbanevej skal der være en kilometerskilt, som viser, hvor langt man har løbet og hvor langt der er tilbage i ruten. Langs Vestbanevej skal der være julepynt på alle hegn. Her skal vi have sådan et gyldent julehjerte, hvor man skal finde det, og så finder man en præmie. Her ved Christian Jensens Vej skal der være et kilometerskilt, der viser, hvor langt du har løbet og hvor langt der er tilbage. Og der skal deles pebernødder ud af julemanden, som er Michael, og nissepiger, som er Dino og Dino. Her på den her strækning skal vi have levende julelys. I stedet for den her strækning skal der være en vandpost og musik.